Se, så er det jo. Hold da. Ja, det er bare godt, hva'? Så er der selfie her. Nu skal vi høre, drenge og piger. Vi er ude i skoven, ikke også? I kan se ham omkring her. Er det lige fedt, eller hvad? Der er bare skov ud over det hele. Og jeg går selvfølgelig på en grusvej. Åh, det styrer for vildt. Skal I se heroppe foran, ikke også? Heroppe foran. Så er min datter endelig kommet i gear, ikke også? Kan I se det? Hun går derude i fjern. Det er crazy. Det er crazy. Yeah. Når man tager dem her og stopper ind under armen, så har man endnu en af de her fantastiske vinkler her, man lige kan understøtte sit vlogging med, når man går der. Fordi så har jeg den der mere fornemmelse af, at I er faktisk ved mig. Uanset hvad jeg laver, så drejer I med mig. Og så er jeg i centrum, uanset hvor mange rystelser og bevægelser der er. Og det giver den her specielle filmoplevelse for jer, når I sidder derhjemme. At man er ude for eksempel at dyrke noget sport eller noget motion, hvor man forsøger at løbe fra en, og så er I bare helt close up tæt på der. Sådan. Man går sådan lidt i panik, ikke? Man får hele oplevelsen. Hele stemningen. Hvorfor du går op? Du skulle ikke gå op. Og det er mærkeligt, at den hænger om bagved og vibrerer. Nej, for Mosul! For Mosul. Wow! Ja, den flyver sådan videre, den sommerfugle, ikke? Nå, det var pænt mange minutter ingenting. Velkommen til Dyrene i Skoven. I dag så skal vi følge et meget specifikt, unikt eksemplar af et væsen. Kommer herom bagved. Så er vi lige kommet hjem, og vi er hermed klar til at sætte os ned til bordet og få noget aftensmad. Så skal vi lige kigge, eller ikke aftensmad, middagsmad. Og så skal vi lige kigge til den der, vi har til at stå til ladning for at se, om det er blevet bedre. Det kunne da være lækkert, så man ligesom kunne få slået den græs. Den green græs. Så YouTube, vi er tilbage igen. Vi har fået noget at spise. Vi er nu på vej ud i haven for at se, om det er muligt at få startet traktoren op. Efter den har stået på strøm, forhåbentlig ladet op. Forhåbentlig er det ikke dødt batteri, vi har med at gøre. Forhåbentlig er den ikke gået i brand. Sådan nogle ting skulle man nok have tjekket op på. Men igen, jeg var nødt til at tage en tur, en god tur. Vi fik taget nogle billeder af birdie name. Cool. Check it out. Let's see what's going up and down. Godt, lad os mosle lidt med dyret. Igen, eller man kan se, da jeg drejte nøglen, så sagde den bid. Så sagde faktisk ikke engang sådan knæk lyd til. Godt, så kører vi. Eller, ja, vi ser, om vi kører. Det skal altså lige siges, jeg er ikke sikker på, om den der nede bør være sat til, når jeg starter skidtet op. Eller om den ej skal være sat til, når jeg starter skidtet op. Ja, det var der ikke meget succes i. Jeg tror desværre, vi har et... Måske er det kun et tændrør, det drejer sig om nu. Vi har haft et fladt batteri. Jeg kan få den til at slå lidt rundt, og så kommer den til et sted, hvor den ligesom går... Og så vil den ikke mere. Så jeg tror, vi dropper det havearbejde. Med græsplænen i hvert fald. Lige nu her. Ja, nedtur. Jeg lige skal sige, at jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg er ikke mekaniker. Så jeg har ingen idé om, hvad jeg laver, eller hvad man gør det efter mig, hvis du har et problem med mandetag eller noget som helst. Jeg prøver dem bare frem nu. Det her, det er det, jeg typisk kalder et Brian-projekt. Går fra at være én ting til at være noget helt andet, og det går bare altid enormt stærkt. Nu står jeg så min havetraktor, der ikke ved noget. Jeg har hentet en batteriapparat til at lade den op med, nu skal jeg ned og kigge på et tændrør for at se, om det er det, der er galt med. For det, jeg har, det ser ret tilsået ud. Så jeg tænker, det kan måske muligvis godt være derfor. Så vi skal ud og køre en tur. Igen. Typisk Brian. Adios amigos. Vi er i butikken, vi er på udkig efter den her, og den er bare ikke lige til at finde i pt, men vi kigger stadigvæk, så vi luller lidt rundt. Desværre, tændrør findes ikke i den her afdeling af den butik, jeg netop har været inde i. Så det jeg gør, det er, at jeg kører til en anden afdeling, der ligger i en anden by, hvor jeg også bor delvis tæt på. Så det er det, jeg vil gøre nu. Direkte via til en anden by. Og dog, først skal vi lige handle ind. Der skal lige shoppes først. Så det gør vi! Der er sådan en kurv, der.
Jeg har lige været hjemme med indkøbsvarer. I så selv så var det det. Og du. Nu. Vi skal til en anden by for at hente et tændrør, som blev lagt til side til mig. Efter at have været i en tidligere by, hvor jeg handlede ind. Jeg håber ikke, I kan gætte det, for det er så ikke særlig fedt at sådan forsøge at holde det hemmeligt. Hygge hejsa, vi tyrer. En eller anden vej. Hey YouTube, mit kort i går løb selvfølgelig tør for det første. Og det vil så sige, at vi er inde og rulle på anden dagen. Jeg kommer op i butikken i går. Og hvad finder jeg så? Så kommer jeg ind ad døren og siger, hey, hvad så der, mand? Så siger han, hvad så der selv der? Så kaster vi en masse håndtegn frem og tilbage, fordi vi er mega street. Ej, det er vi så ikke, men vi kunne godt ønske os det en gang imellem, tænker jeg. Så, det der så sker, det er, at jeg siger, tændrør. Så siger han, tændrør som i nabobyen. Så siger jeg, yes, sir. Og så fikser han mig den her. Så får jeg den, og jeg betaler for den, og så har jeg den der smule igen. Og så behøvede jeg faktisk ikke mere. Og så kom jeg ud i bilen, og skal faktisk til at lave det klip, der kommer her. Og der lå jeg så død for batteri. Yeah. Sådan er livet. Så nu skal vi ud og se, om vi kan få den havetraktor startet op. Det er sådan set det, jeg har tænkt mig at gøre nu, for jeg er lidt ked af, at det ikke er gået helt efter planen indtil videre. Og den er noget mode, den anden. Det er en, det man kalder en ny, og det er hvad man kalder en gammel mobeskidt. Så derfor skal den højst sandsynligt nok godt nok lige byttes da. Boom, bum, bum, tjik, bum, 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 tjik, bum, bum, bum. Så det vil jeg gå ud og gøre. Kom med, kom med. Så samler vi op fra i går. Har du egentlig bare noget brug udenfor? Jeg er lidt spændt på at se, om det her det kommer til at fungere. Jeg kræver også et stykke værktøj inden for værkstedet her, som jeg ikke har. Typisk. Ind med skidtet, lad os se, hvad der sker. Lad os da håbe, det bare det. Så er det spændende, det her. Der er forskel på forskellige nøgletyper. Og jeg har ikke en tændrørsnøgle. Shoot. Så det er ikke engang en 19'er, jeg skal have. Jeg skal have noget større. Shoot. Jeg troede, det var en 19'er. Det var det, han stod og sagde i butikken. Så er det åbenbart en 21, hvilket også er den, jeg har faktisk til en muligvis en tændrørs hætte. Så den skal I med have et forsøg. Det kan jeg godt love jer for. Yeah. Så er det tid til, at et gammelt stykke værktøj jeg får et forsøg. Jeg havde altså lige fået sådan en fin nyt sæt, som jeg glemmer til, at jeg skulle bruge, men nej. Altså, den skal nok højst sandsynligt ikke knokkels bruges. Lad mig lige være med. Så skal det her så være det store spændende øjeblik. Jeg tror ikke, du skal gøre mere end at tage den ene ud, den anden i, hætten på, prøv at dreje nøglen. Jeg ved faktisk ikke. Det her det er lidt spændende, som det hele eksploderer lige facen på mig. Spændende og interessant, ikke? Og hvis det virkelig er så vel, så dør mælkebøtterne. Nå. No. Det kan jeg godt lide, det kan jeg godt lide. Kan I over til den der travler der nede et eller andet sted bag mig? Næh, I kan se en hjelm, der står op der. Ja, her ligger der lurt og lavet fjollerier lige hernede. Der her ligger nede og roet. Så nu er jeg da sikker på, at I ikke følger med og laver blage. Jeg skal selvfølgelig også lige noget luft i fordækket. Men den her, det skulle gerne være. Det var ikke det. Det var ikke det. Så forhåbningsfuld, og alligevel så langt fra. Jeg er jo ikke enten tilbage, hvor jeg startede. Det var slet ikke den ting, jeg troede, det var. Det lyder til at være noget med starteren. Jeg ved ikke. Så det lader vi lige være med. Hey YouTube! Kan vi forestille os det der?
Det er sjovt, når jeg har en tendens til at stå helt herude, når jeg skal arbejde med den skærm, eller stå herinde, og så håbe på, at det bliver godt, når jeg kommer herude, fordi det gør jeg jo sjældent. Så vi gør lige sådan her. Så satser vi på, at det er godt.